Hejløjse. Yes, og så vil I se vores nyeste YouTube video med CSD. Og vi spiller så en 54 igen. Men nu er det så online, så hvis nettet det går, så er det på grund af Oscar. Ja. Vi har givet længe til det netværk. Så men jeg er i hvert fald inde hele tiden. Der var en forsinkelse 504. Men jeg spiller med Oscar, så men han ved det ikke, så jeg lægger. ja, det var så Syles storebror og Rainbow Dash. Syle? Nej, Oscars storebror og Rainbow Dash, det er så Oscar. Ja, du har også helt vildt meget, Oscar. Ja. Jeg tror det er fordi Larsen. Lægger den ikke så meget. Nej, den lægger ikke så meget mere. Men det er ingenting. Oscar ved, hvor han er. Ja, den lægger. Jeg ved også ikke. En cocktailkæmper. Til. Det kan det hvis der man venter på det. Okay, Gælde lægger. Jeg tror jeg ved hvorfor. og fuck, det er så. Just nu. Jeg kan ikke det her. Han lægger altså. Yes! Vi kan se det lægger. Nej, på mig. Men det er mig, der er noget spil. Så lægger. Ja, det. Jeg kan ikke åbne døren. Kom på til. Ja. Og skal jeg spørge en gang. Banana. Og skal jeg holde kæft. Og jeg har blevet det. En real plan. Yes. Også lægger simpelthen meget. Jeg ved godt, hvorfor vi lægger. Undskyld, Sylle! Ja. Ja. Jeg kan jo styre et skid. Jeg tror, det er fordi han filmer, tror jeg. Filmer du? Ja, Jeg skrev i chatten. Det er fordi, jeg er helt til at filme. det kan jeg ikke mærke det. Larsen han lægger ikke, fordi han har lavet banen, og fordi han filmer. Nej, det er fordi, jeg lavede banen. Ja. Og så er det dig, der filmer, så får du et filmlag, eller hvad man kan kalde det. Åh, jeg har lidt trykket på den. Fuck. Jeg kan da ikke gøre noget. Jeg tror, det er mest svært, hvis det er mig, der syl mod dig. Super med den her. Lad til. Slap du dårligt. Jeg lægger. Det lægger slet ikke så meget. Han er taget til. Han får til kameran. Nu står vi til. Han er taget til. Skynd dig. Han lader. Skynd dig nu igen. Fuck, du lægger. Og så kommer det helvede hold. Ah!
Det er mest bare, hvis man stiller sammen. Yep. Det er... Nu går jeg slag ud. Hvis det er, hvis vi sammen. Fordi... Vi lægger. Vi lægger. Okay, skriv ned i kommentaren, hvis jeg synes, det er sjovt. Jeg skal være. F-A-R. Færre. F-A-R. F-A-I-R. Sådan noget. Ding! Du skal bare færre. Lige meget. Ja. Jeg kan ikke komme ind! Det er hvad? Hvorfor ikke komme ind? Det vil jeg ikke sige. Jeg kom til at bruge nu på. Lad være Oscar. Oscar? Hvad står det nu på? Du må ikke. Jeg kan ikke styre det her. Au. Det er ikke fair. Men jeg kun lige break. Nej, du kun bruge pistol. Hold nu fair. Jeg kan ikke lide at skyde. Hvorfor fuck skyder I? Det er ikke fair. Ej, nu forsvinder jeres slag. Hvad skal nu forsvinde jeres slag? Nej, det gør jeg ikke. Det gør det, den er kun på 200 nu. Der var den på 400. Ja, Sebastian ikke, han har prøvet shit. Han har prøvet at på 900. Hvor kan du se en lag? Forsinkelse. Nå. Hvorfor er det? Ja, nu forsvinder laggen lidt. Ja. Det filmer stadig, ikke? Vent lige. Jo. Jo, nu. Nu kan vi komme ned på... Jeg kan se, at I ikke kommer og dræber mig. What? I can just move me, okay? I nakker mig lige ved, hvor jeg kom ind. Gift igen. Ja. Hvad? Ja, fordi har du set jeres netværk nu? Okay. Men det filmer ikke. Ja. Jeg kunne ikke engang se, hvor du siger. Jeg skal ikke have blandet den. Så reload. Nu stiger jeg helt slag igen. Ja, og så er mere. Han har mere. Filmer du igen, eller hvad? Hvad? Filmer du stadig? Ja. Det gør jeg da også. Jeg kan ikke styre det her.
Larsen snyd. Shit! Der står ikke igennem muren. Hvor du er. Nu se hvor du er. Jeg vidste han var i grav. Jeg vidste det. Jeg skal bare lade det, hvis der er i grav. I know where he is. Yes. Hvor der er kan ikke meget. That kills you. Og jeg er alive. Det vil jeg ikke nu. Den er god. Filmer jeg? Ja, så jeg vil. Nå, nu kunne den lægge langsomt at komme. Jeg skal lige tjekke, hvor lang tid der er gået. 11 minutter. Hvor lang tid skal hvor har den her? 15? Ej, det er flot. Jeg nåede ikke engang rigtig på. Den ikke bare sådan 15-20 minutter. Han ved, du står i noget form. Det gør jeg ikke. Kontrol. I go in the mood. Jeg får til. Så leger Larsen, fordi det plejer altid at være nede. Ikke mere så bare. Velkommen. God taktik. Ja, det gør jeg bare for noget, okay. Jeg tjekker om der er med 3 til. Ikke nu. Tager du set dit netværk, det er godt. Oscar kommer der. Oscar tager på siden af. Oscar tager bagfra. Jeg kan ikke se ham. Oscar tager bagfra. Oscar synes, jeg skal hjælpe mig. Men jeg ved ikke, hvor hun kom. Jeg ser underground. Nå, du har ikke. Ja, tak. Han er der. Jeg har fundet ham. Han er der. Jeg kan se, hvis han kommer. Og hvem vil sige? Shit, vores flag. Prøv at se det her. Han skal altså kunne blive sådan. Prøv at se vores flag igen, Larsen. Oscar. Ja, hvis jeg kan komme derhen. Så er det. Oscar, han tager til. Nej, ja! Kill steal! Okay, gør noget, hvor klik. Jeg skal skynde dig. Nej, prøv en ny taktik. Så ser jeg. Hvor er en ny krav. Kollegiet. Oscar underground. Touch your man. Skynd dig. Det der var nederen, Sylle. Hvad gjorde han? Han hoppede bare ned.
Ja, jeg fik stjernen af det. Nu står vi begge to. Okay, hvor skal du holde øje med underground? Nej, du skal stadig stå her. Nej, fordi den kommer herfra, skal jeg bare dræbe ham. Anja, skal du tilbage? Skynd dig tilbage. Okay, måske skulle jeg ikke have gjort det. Gæster angrebszonen. Oj, hvor skal vi? Hvad? Skal vi tjekke, hvor lang tid den har varet? 15 minutter. Skal vi sige 20? Ja. Jeg skal samle top 10. Det er fucking HP. Hvor skal vi? Hvor skal han tage til? Han har taget til. What the fuck? Jeg har lavet lidt tid på den. Den kommer ikke til på den. Kommer ikke under. Tunnel. Jeg har fundet. Så. Den der gang over for til. Eller grav. Den der. Nej, han er ikke grav. Jeg har fundet. Ja tak. Har du ikke lyddæmper på? Nej. Oscar. Sammensat du. Nej, nu går jeg ind i nu. Jeg bliver ved med at sige. Oscar. Ja, jeg så en godt. Fuck du dårlig. Shut up. And your little Einstein. Det er skadet ham lidt. Du fuck under. Fuck du. Fuck! Ja, du. Skal vi sige bye bye? Hvad? Skal vi sige bye bye efter den her runde? Jamen, så vi kan ikke bare 20 minutter. Jo, der er 2 minutter til den morgen for vores tid. Sådan, okay, efter den her. Efter den her. Jeg kan meget godt lide, at vi slet ikke taler. Hvorfor taler vi ikke også? Det ved jeg ikke. Nå, men det her det er så sidste omgang. Jeg har faktisk ikke glemt, det var. Ej, vi tager lige en til, Den skal vare ok lang tid. Vi tager lige en. Hvorfor vi ikke tale? Vi har koncentreret os, tror jeg. Okay, det her var sidste, så begynder vi bare at sige bye. Nej, jeg skal lige spille mere. Vi bare tale imens. Nå, okay. Jamen, så tak for at I på den her video. Selvfølgelig. Nej! Lige sidste runde mister jeg nettet. Nå, men Oscar, det er godt, vi sidder lige ved siden af ham. Hvor så meget? Hvad? Hvor så meget? Det var kun fordi, du lige hoppede ned der. Det var sådan noget. Nå. Hej. Hej. Hej YouTube. Like, subscribe, kommenter, alt muligt. Alt muligt andet, og så bare. Lad være med at dislike. Nej. Jo, dislike. Nej! Nå, vi ses så. Hej. Bye. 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 Hvad laver vi? Det ved jeg ikke. Nå, men vi kan godt lige holde den i 8 sekunder til. 2, 3, 4, 5,
6. Okay, bare hej hej. 8. Bye bye. Bye.